Adam Prise, og jeg er manuskriptforfatter, madskribent og tv-vært. Og jeg har valgt dette smukke, store maleri, Aftentur ved Skagens Strand, malet af vores måske mest berømte Skagen-maler, Peder Severin Krøyer, som selv er i billedet med sin hustru Marie Krøyer. Som manuskriptforfatter er jeg jo meget optaget af malerier, der har en fortælling og meget gerne en dobbelthed. Altså et billede, der siger noget mere og andet end billedets umiddelbare karakter. Og når vi tænker på Skagensmalerne i de lyse, sorgløse sommerklæder, så tænker vi jo på positive, nærmest romantiske billeder af det her skønne kunstnerliv på Skagen. Og så synes jeg, at dette her billede er så interessant, fordi det jo fremstiller maleren selv og hans hustru, og så i en situation, hvor jeg tror, han nærmest har indset, at denne her kvinde kommer han til at miste. Og dermed så har billedet en interessant dobbelthed, fordi det på en side er smukt, lyst, sommerligt og venligt, og samtidig har sådan en melankoli grænsende til ja, en afsked, noget næsten tragisk, der venter ude i horisonten på disse to mennesker. Der er jo nok mange, som viger lidt tilbage fra Skagensmalerne, måske ikke mindst den mest berømte af dem alle sammen, nemlig Krøyer, fordi ja, så utrolig mange af deres malerier er blevet til plakater, og det nærmest rummer en lille kliché. Men jeg synes nu, at Krøyer er vanvittigt interessant, både ud fra hans utrolig tekniske dygtighed. Det er så utrolig ekvilibristisk, hans maleri. Og så synes jeg jo, der ligger både en stærk fortælling i nogle af hans meget naturalistiske ting, han laver, ikke mindst på rejserne. Og hvis man går ind bare og kigger på detaljerne i sådan et maleri som det her, så er det jo altså den fuldkomne beherskelse af lyset. Men det er utroligt, så præcist det er, og hvordan han lige kan fremhæve en detalje med så få enkle strøg og bittesmå klatter. Læg mærke til også blusset ude på skibet. Er de ude at fiske et eller andet? Det vil jeg næsten skyde på. Og den måde, man lige fokuserer ved hunden ved at fremhæve dens halsbånd med de der små, bitte, lysende prikker på omkring halsen på hunden. Og også hans urkæde og hendes perlemorsknapper, der lige lyser op i det her lys. Der er så utrolig mange fornemme detaljer i det, og så samtidig en tragisk fortælling. Hvad vil man mere?